Velkommen tilbage til Pixel Party! Woo! Og nå ja, så er det, at i den her... Undskyld, der ikke er kommet nogen video ud i sidste uge. Det var fordi, jeg lige skulle holde en lille pause for at lave nogle videoer. Men nu, i den her uge, så kommer der 2 videoer ud. Og så er det også sådan, at jeg har fået mig et nyt pet, som I kan se. Det er ham der. Fyren det op. Og når jeg undskyld, at jeg ser sådan her ud, og jeg kun har så lidt liv, det er fordi, jeg er det, der hedder en druide. I kan lige hurtigt se mig. Jeg går lige hurtigt hen til verden. Den her verden. Så kan I lige se mig forvandle mig til et eller andet. Fordi jeg er nagt et monster. Eller 2, eller 3, eller 4. Eller hvor mange der vil nakke mig. Men de kan bare komme an. Fordi de er færdige lige meget hvad. Hvad det jeg har lært. Ej, det ved jeg så godt nemt. Og så er jeg godt i gang. Eller 10. Puja! Puja, puja! Puja, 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 puja. Hvilken en? Jeg tænker, vi tager en bjørn. Den er fed. Ja, bjørnen, den er faktisk den fedeste. Hvor er der et monster? Er det her blevet til et monsterfri verden, eller hvad er der sket? Der er noget mod. Nej, det skal være et overfladens monstre. Okay, så går vi ned i en dungeon, hvis der ikke er nogen. Kan vi lige hurtigt også få noget loot? Ja, det gør vi. Er det bare et hul? Nå nej, det er dernede, jeg skal. Ouch. Jeg tager på den der. Der er ikke nogen endnu. Her er der motor. Nope, det var der så ikke. Hey, dig der. Du skal ikke til mig. Sådan, den døde. Den var lidt for kedelig nemlig til det, derfor jeg ikke valgte den. Jeg kender dem. De er så nemme. Sådan der, så døde den. Og nu går jeg lige hurtigt her. Nå ja, det er sådan en her lille, ikke særlig vild dungeon. Har nogle pickaxe. Hvor er en pickaxe? En lynring. Der var der en. Jeg lige hurtigt. Sådan der. Jeg kan ikke bruge så lang tid på at komme op. Den lakker jeg jord. I skal ikke være i vejen for mig. Pixel-rytteren. Er I med? Ellers så er I selv færdige. Åh. Langt er der lige op. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Det var ikke meningen, at jeg lige skulle dø. Jeg kan lige hurtigt spise noget svamp.
Så meget klamt. Og så tager vi til en anden verden. Så er vi til solverden. Level 9. Badababam! Det er risengrød. Har jeg 0 med? Yes! Oh my god, yes! Der er der nogle monstre. Okay, jeg viser jer. Vand. Dru. Jeg tager ham der. Sniger mig lige hurtigt udenom dig. Ja, du bliver sur. Se, nu er jeg en kæmpe, fed og tyk bjørn. Ding, ding, ding. Huja, huja, huja. Jeg nakker dig. Åh nej, nakker dig. Her, her. Kom lige her. Åh nej. Nøg dem, nøg dem, nøg dem, nøg dem, nøgge, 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 nøgge. Ej, mange lige det. Høja, høja, huchi, huchi, au, ja, ua, høja, høja, ja, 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 ja. Den død også, den lille prut, prut, prut. Se, det er sådan en droide, de er. Så bruger de også lige. Der var mange gode ting. Ud. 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 21, hvad giver den det? Yep. Der er der en til. Ham tager jeg også lige. Men så ham her. De er så hurtigt færdige. Næste bytte. Altså næste bytte. Så gør bare herhen. Det er altså faktisk sejt ud. Hvad er der man henne i den der borg? Nej, vi tager lige ormen. Skal vi ikke det? Ja. Bum. Ormen, den er så ikke særlig vild, men jeg tror, vi kan da godt tage ham. Jeg har taget ham en gang før. Med ham her. Den er vild nok. Jeg kan godt lide druider. Og så kan jeg også være en pelsmand. Ligesom makremme. Og ild er det bedste. One-headed. Ja, mana. Jeg har brug for mana. Jeg skal helst ikke lige præcis være. Hvad er den der? Ja, au! Det gjorde den naller. Og så skal vi så meget. Vi skal være den her. Fordi den er bedst til i douche. Det skader meget. Hold nu op. Jeg tror ikke, jeg var så god. Huja. Huja. Du er lidt for vild nu. Div og bang og biv og bang. Biograf. Nu er jeg væk. Jeg vil væk. Hvor er den? Det er den hale. Og nej, jeg kan ikke tåle særlig meget, det er det værste. Hold nu op, jeg vidste ikke, jeg skadede så meget. Det er vildt. Nej. Nej.
Jeg stiger næsten et level. Hvad var det der? Yeah, jeg stiger et level. Jeg kan ikke bruge det der. Det er sådan noget skræmmende. Ikke den der kaffe. Har jeg. Mere mene. Nå. Ja. Vi ses. Adios, amigos. Bye bye. Pixel Party!